Hej så. Ja, i dag, det er så Minecraft, og ja, den gamle sæson blev slettet, så det er ikke så godt, men ja. Så det er så den nye her. Det er, ja, vi kalder den stadig sæson 1. Ja, jeg skal så lave en ny sæson nu. Skal jeg også? Den hedder bare something. Fail. Something. Base, noget fejl. Er det survival? Ja. Ja. Nå, jeg starter med et vand. Wow, ja, okay. Nå, ja. Ja. Yes. Ja, vi begynder bare. Ja. Og ja, den nye kanal, den er ikke så ny længere, men ja. Ja, nu er den sådan blevet sådan lidt dansk-agtig. Så ja, det er sejt. Jeg håber virkelig, vi kunne lide den senere. Jeg kommer til at lave en masse seje videoer og sådan noget. Den skal nok blive sej. Ja. Ja, men yes. Nej, det er vist ikke. Er det nye? Det er nye. Eller der er i hvert fald noget sten. Sådan der. Og ja. Jeg hugger noget sten for at kunne lave noget stenøkse og sådan. Yes. Og jeg håber, at I kunne lide. Ja, undskyld det med før, da den blev undskyld. Nej, sæsonen blev slettet. Undskyld. Virkelig undskyld for det. Jeg håber, at det er okay for jer. Yes. Ja. Men nu er det klar, så det er fedt. Ja. Yes. Sådan. Så gør det. Ja, upsi. Der. En stenakse. Økse. Og ja. Ja, det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg kører. Nej, ikke noget. Men jo. I dag, da jeg er på skole. Jeg købte lidt stik. Det gør jeg tit, men forældre ved ikke noget. Det er jeg glad for. Ja, yes. Ja, de er. Så jeg købte lige en masse kys. Jeg elsker at kys, det er bare indlysende. Og ja, så tager jeg lige gå og følge dem lidt. Så ja. Er det ikke nye? Ja, det er vist nye. Det er da fedt, jeg har fundet nye. Nå, så stopper den her. Nå, nej, det er fint nok. Men ja, og jeg, den her sæson, jeg kommer til at, det bliver en sæson af, bare en helt almindelig sæson. Jeg kommer til at bygge nogle huse, nogle farme, og jeg håber i mellem sæsonen, mens jeg spiller, jeg håber, at opdateringen med Pistons vil komme, så jeg kan lave en sej farm og alt sådan noget, ikke? Så vil det blive lidt sjovere. Ja, det håber jeg. Og jeg håber også virkelig, at I kunne lide min nye kanal. Og alt det der. Altså, jeg håber virkelig, at det vil blive noget sejt. Og ja, det er altså fredag i dag. Ja. Det er lidt forskelligt, hvornår jeg laver videoer. Men ikke ret tit i hverdagen, så. Yes. Jeg har en masse træ nu. Nå, det giver det. Okay. Jeg vil bare sige, at den her sæson det er fuldstændig ud af det der. 6 første for jer, fordi den blev slettet, men det er fint nok. Og okay. Ja, vi kan bare sige alt, hvis der er noget, jeg vil sige. Eller bare lige sige det i videoen, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan løbe om.
lave det om. Ja. Ej, jeg gider ikke lave. Jo, jeg laver bare 2 flimses. Bare for en skyld. Ja, og så sætter jeg dem. Ja, så. Ja. Det hernede, det siger jeg til lidt over, hvad det er, jo. Så det er bare, det er mine, men stadig som hus. Ja. Jeg vil nok lige bruge den til at overnatte, hvis jeg lige skal finde noget egen. Ja, jeg skal lige bruge noget egen først. Og der er noget kul der. Det er i hvert fald det første step på egen. Ja, okay. Der er masser af kul. Ja, det er ikke lige det, vi kommer til at mangle. Ja, så er jeg også kul. Ja. Og bare lidt. Og jeg kommer nok til at lave et parhus måske. Ja, jeg vil i hvert fald sige, at jeg kommer til at lave et hus ned under jorden. Yes, der var en. Det var godt. Det var godt. Yes. Ja, og ja, jeg kommer til at lave et stenhus ned under jorden. Lavet af nogle flotte blokke. Et eller andet. Det finder sikkert ud af noget. Det skal vi have. Ja. Ja, jeg kan sige det hele, men ja, det kommer jeg i hvert fald til. Og også lave det, så måske, at det både kan være oven og nede under jorden. Ja, og der er mere egen. Nej, hele stykke egen med i dag. Der er en masse her. Så, ja, der er gang i egen her. Det er et godt sted, vi er der. Ja, fedt. Ja, i hvert fald, jeg har masser af kul. Ja, jeg kan lige op i ovnen. Jeg blev godt sat ovnen, faktisk. Det var godt fantastisk. Ja, vi tager det bare hele den der. Det er fint. Og ja. Sådan. Okay. Ja, i den her, hernede, der skal mit lille minihus lige være her for i dag. Ej, der er mere egen. Er du sindssyg? Wow. Nå, men der er der masser her. Wow. Nå, ja, det er en god sæson, det her. Starten er god. Hvis starten er god, så er sæsonen så også god. Sådan er det bare. Nå, men ja. Jeg laver bare en lille sted her, hvor jeg lige kan sove og bo et eller andet. Og yes, så står altid på monstre. I starten af episoden, tror jeg sagde det til sæsonen på slettet. Men ja, der står den altid på 1 i starten af sæsonen. Bare sådan. Så der kommer altid monster. Jeg vil aldrig nogensinde slå monster fra. Heller ikke, hvis jeg vil dø. Jeg vil ikke snyde på den måde. Jeg vil heller ikke snyde det med egen. Alt det der, ikke? Det er heller ikke snyde med, hvor jeg vil dø. Fordi jeg... Hvad er det? Okay. Ja, jeg laver en saks her. Nå, det var æbler. Det var æbler. Nå, er der så nogen får her? Det er en får. Der er en ko der, og så der. Ja, der får lige der. Ej, det er heldigt. Kom, giv os så 3. Kom så. Ej, tak for ellers 2. Skal vi bare finde et til. Ellers skal du bare skide sådan en græs. Og der også får det. Ej, hvor er det dejligt, mand. Ja, så... Nå. Ja, og jeg skal nok udforske i senere episoder. Det er en... Ja, jeg skal nok kigge efter landsbyer og alt sådan noget. Det skal vi nok finde ud af. Ja, det er flot gjort der her. Så er det hele. Jeg tog bare noget så.
jeg laver en lille seng her til i nat. Ja. Og så laver jeg et sværd. Sådan. Præcis. Ja. Jeg laver lige en ekstra økse, fordi jeg skal udleve træer nu. Ja, det er ja. Der vil jeg sige. Ja. Jeg kan lige have en nakke det store her. Ja, det store. Tak. Lige der. Kanika. Ja, tak. Det ser da godt ud, det her træ. Ja. Så lige at se. Lige at starte sådan noget. Ja. Det er ikke lige træ, vi kommer til at mangle. Ja, og så er jeg hest. Og så er jeg lige på næste episode, så mangler vi træ. Typisk mig. Yes, okay. Og der er endnu et stort træ. Er det jo sindssygt, der var der mange af. De er ikke så sjældent mere. Ja. Okay, ja. Okay, vi ser her så. Oh my god. Jeg kan ikke løbe. Ups, jeg må ikke bande. Upsi. Ups. Og der er noget på bunden. Jeg siger ikke noget med min mine. Okay. Okay. Gør det større. Jeg ved ikke, der måske er en lille vores lille dopkiste. Så jeg så bakler over det. Yes, og alle episoder vil cirka blive 14-15 minutter. Jeg kan ikke lave det over. Ja, det. Jeg skal lige se. Nej, det kan man vist ikke se. Ja, okay, det kan man ikke se. Jeg har sat en tidtænd på, bare så ikke. Og yes, okay. Yes. Oh, ja, jeg laver lige nogle ja, det var det ikke. Det kan vi ikke sætte på nu, det er svært. Ja. Jeg stager sådan noget. Heavy? Jeg ved ikke, hvad det gør heavy. Ja, og så er jeg ret til redstone, men sådan noget.